Sammen og rigtig velkommen til den her video. I dag skal vi vise en fidgets, fordi det har jeg bare lige lyst i dag. Fordi jeg har handsker på, det er fordi der er nogen, der sådan er gået lidt i stykker, eller er lidt sådan ulækre. Derfor tager jeg lige nogle handsker på, så jeg ikke får helt ulækre fingre. Men første squishy, eller sådan fidgets, er den her. Jeg ved godt, at hornet er gået i is til går, men det er fordi min søster kom til at klippe den over. Men ellers så skal den være pustet en lille smule op. Og så kan man sådan squish den. Cirka sådan her meget. Sådan her luft skal der ind i. Altså dobbelt så stort. Skal der ind i den her, så der er noget plads til, og så squish. Og anden er, nu skal jeg lige se. De har det på en måde, squishy på en, eller en måde. Fordi man kan både stretch alt muligt på den. Og jeg vil gå og samle på det. Og jeg har det også sjovt. Det skal jeg til noget, der hedder... det skal jeg bare til et eller andet. Så skal man have sådan et pandebånd her. Så skal man starte med at stretch sådan her. Så det er den anden. Så gør man sådan her til den ene side. Og så gør man den her vej sådan der til den ene side. Så gør man den anden vej sådan her. Lige ud. Og her så gør man det sådan her. Så her det var det sådan her. Her var det sådan her. Og her er det bagud, sådan der. Og her er det forlæns, baglæns. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og sådan, det skærer til noget. Det er også sådan squishy, fordi så skal vi også gøre sådan her. Bom, bom, bom. Squish, squish, squish.